Så er der en ring og en elastik. Er du klar? 1, 2, 3. Wow, look at that. Okay, en elastik og en ring. Er du klar? 1, 2, 3. Så du det? Den hoppede ind på elastikken, og nu sidder den fast på elastikken. Det er bare altid også. Man starter med en ring og en elastik. Nu klipper vi lige over på midten der. Og så kommer vi ringen på elastikken og laver en lille knude. Om et øjeblik, sådan der. Og så skal vi lige være færdige der. Okay. Enderne, dem klipper man selvfølgelig bare lige af. Okay, sådan her. Alright. Okay, væk med enderne. Og så kan du se, at ringen den hænger rent faktisk på elastikken, hvor der er en lille knude på. Der, så hænger vi elastikken på de 2 lillefingre. Tager fat i ringen her. Og så ryger elastikken bare derned. Det vil sige, at man faktisk kan slet ikke se den her elastik, når man holder det på den her måde. Er det rigtigt? Du kan ikke se elastikken, vel? Okay, så det eneste, jeg skal gøre nu, det er bare slip her, og slip ringen, og så hopper den ind. Okay, lad os prøve en gang til. Okay? Er du klar? Altså her er elastikken. Okay, så holder vi den der, så kaster man den bare ned og slipper. Og så er den på elastikken. Man skal selvfølgelig ikke vise knuden, det skal du lige huske. Ikke?